Er I gang med noget? Er I det? Ja. Jeg vil gerne ytre noget herinde. Og jeg siger, at jeg har altså noget imod brunetter. Så det var lidt det. Hej igen. Kom så i gang med sådan en skraldespand. Nej, jeg gider ikke. Jo, du skal så. Jeg er ikke din slave. Jo, du er så. Det er regeringen, der bestemmer, hvilken uddannelse dit barn skal have. Ej, det er så forældrene, der gør det. Nej, det er regeringen. Du skal giftes med mig. Nej, jeg skal ikke. Jo, det har jeg ret til at sige, at du skal giftes med mig.